Nu har vi lige spillet sådan et hul her. Super. Det er et nemt par 4-hul. Hvis man slår lige op igennem den smalle skov der. Jeg kan ikke se lige 10 steder herfra, men op bagved rykningen, der ligger en bunker bagved. Og cirka 150 meter efter 10 steder. Så det er sådan en, der godt kan drives. På en rigtig god tør sommerdag, hvis vi får noget mere af det. Så kommer vi ned til det her. Det er sådan lidt mere spændende. Jeg ved ikke, hvad der venter, men det ser spændende ud. Udenbart, det er rent Tyrol. Vi går frem og kigger hul 7 på skoven. Det spiller par 3-hul. Ja. Par 3-hul? Nej. Nej, you fucking kidding me. Jesus, man. Det går 100 meter nedad. Og jamen, der går 2 små damer dernede og botter. Jeg ved ikke, om man kan redigere lidt i. Det kan jeg ikke. For helvede. Nu skal jeg altså regne nogle køller nedad her, drenge. Du slår da ikke nu. Vi er jo simpelthen klar med potteren. Ja. Jo, men jeg har set. Jeg har set det der. Jeg har set en potter blive slået 160 meter faktisk. Der var så også et lille loft på. Der er en chippotter. Nej. Det var faktisk Jesper Thun fra Eko. Ja. Som også har haft nogle afdelinger på Europaturen. Spillet på turen. Og så tager han ud en gang med og laver lidt med noget sikkerhedskøller og noget sjov. Wow, Hans Jørgen. 136, og det er bare 3 køller nedad. Er det? Det tror jeg, det er. Det tror jeg, det er. Så det skal nok spille som 100 meter eller sådan noget. 100 meter. 100 meter? Det er mit bud. Det er mit bud. Det går jo bare nedad. Jeg ved det ikke. Du har spillet her før, så... Nej, for det var et par 5-hul jo. Dengang jeg var sidst. Show me the way, Jose. Du skal ikke slå efter de 107, 36 eller hvad det er. Du går lige over og kigger på, hvad den siger herovre. Og vi spiller efter det, der hedder 55. Og den siger 131 handicap 8. Jeg har ikke en streg på den. Det er da fedt nok. Super. Så gap wedge, p-jern, et eller andet. Jeg tager sandjern. Det er sandjern. Nej, det gør du fandme ikke. Det kan du se. Det er da ikke sandjern. Jeg tror, jeg tager min Dunlop chipper. Hans Jørgen vælger et 9-jern. Ja. Som her rammer tyk. Den er ikke noget, vi kan måle på. Vi kan faktisk slet ikke se den. Det er jo svært. Prøv lige at tage den her over her. Følg med Leo her. Og Leo han har valgt et 8-jern til de 131 meter. Og det er cirka 40 meter til forskel. Cirka. Han står og koncentrerer sig 100%. Han er næsten klar, og han svinger, og han slår. Det er faktisk okay slag. Og den er kort. Den kommer jo lokker ned. Nej. Den er faktisk ikke så dum. Ved du hvad? Jeg prøver fandme også at slå det over de her. Den kan jo gå 110. Kan du ikke lige holde det her, så tager jeg lige en provisorisk. Kendt. Nej, 4 provisorisk. Et 8-jern. Et provisorisk 8-jern. Og vi har den meget højere. Men. Hvad sker der med den? Ja, jeg tror, den ligger nede i frinsen. Så er det Nike 4, der er provisorisk. Jeg ved ikke, om det er Nike'en eller 4-tallet, der er provisorisk. Oj.
Den rammer han. Ja. Og så passer den? Ja. Okay. Jeg prøver lige at slå en provisorisk Callaway, og så lukker vi rangen. Det er fair nok. Der er en provisorisk. Nu er det ikke jernet, der er provisorisk. Nu er det bolden. Ja. Den er også dybt i højre, men der kommer en lille draw til den. Fantastisk bold. Ligger perfekt, Vi har haft en med måske. 7 ad passet. men rangen er lukket. Tak for det. Note to self, 7 iron next time.